er der noget, jeg elsker, så er det USA. Og nu skal vi noget amerikansk. I flere år har jeg gerne ville det her sted ind, men lad os lige vise jer, hvad det er. Så kom lige med. Prøv at se her. Her står der kun motorcykler. Prøv at se der. Er det en gammel bus? Det er en amerikansk skolebus. Er den ikke sej? Vi er simpelthen taget til Stacey Steiner. Det er amerikanske nummerplader. Se, vi sidder inde i bussen. Er det lidt sej? Og underligt. Og underligt, ikke? Man kan bare kigge ud for. Vi sidder hinanden. Bare lige i en bus. Ja. En bus har jeg siddet og kørt i år i USA. Jeg har kørt sådan en bus her. Og vi har også prøvet været ind i en bus. Er det her kun bussen? Kun det her halvdelen af det her. Det er sejt, ikke? Er det en blok med? Det kan jeg gå med bare i sammen. Vi har fået en fin maling en her. Ja, hvad skal vi gøre? Og vi har bestilt, jeg ved ikke hvor mange drikkevarer. Vi har bestilt rigtig meget. Du fik en Oreo milkshake, og vi har bestilt en float. Og en panik, vi har overvejet at få en hand. Ja. Vi deler det hele. Aftale? Ja. Ja. Jeg vil gerne smage min milkshake. Det her, det er limonaden. Pink limonade. Det her, det er cola og vaniljeis. Jeg tror altså godt, I godt kan lide det. Det her, det er milkshaken, og det her, det er key lime soda. Og der er en lille Oreo. Ja, en Oreo der. Vil du tage milkshaken hen til dig og tage en smagsprøve der? Er den god? Prøv at lade smage den. Okay, hvad tager du smag det her? Gurken. Så tag lige en tår af den her. Så tag en tår af den. Gurken. Skal jeg gøre det der? Åh, den er god. Kan jeg gøre det? Den smager lidt af kreben. Ej, der kommer sådan noget fod. Ej, jeg kan ikke gerne gå ned i det. Der smager lidt af den her float her. Jeg kan jeg gå ned i det. Og den smager af cola. Prøv at smage den. Prøv at smage. Den smager kun af cola. Prøv at smage. Jeg er egentlig ikke kommet og gør mærke. Hvorfor smager den? Den smager lidt af sødt også, og vaniljeis. Må jeg smage din vaniljeis? Ja, den smager så godt. Den er bare meget svær for. Men det er vaniljeis, det er min milkshake, jo. Mm. Hvad synes I om det? Så har vi fået maden. Vi har alle sammen bestilt børnemenuer. Kan du lige maden her, Annie? Mm, der er lækre ting. Den er sur. Den er sur, men... Den er lidt bitter, men den smager godt. Mm. Nu er det pink. Jeg ved godt, den er pink, men... Måske det er også kræbe i, jeg ved det ikke. Jeg elsker limonade. Jeg har tit på, at jeg vil lave det også selv. Prøv at se de sejeste kroner. Hvad skal der lige her? Lige på toilettet, og så er der loftet. Er der nummerplader? Men prøv at se, her skal man tænde vand her. Det er altså cool, det der. Det synes jeg er sejt, så. Hvad synes du om at være på Stacey Steiner? Okay. Det var et sjovt sted. Jamen, det er også det sted, vi kender, ikke? Ja, men det var lidt sjovt at sidde i en bus. Ja, nu putter vi lige benzin på vores bus, inden vi skal hjemme i seng. Har det været en god dag? Har det været en god dag? Ja, det er godt. Vi er hjemme nu. Og vi har lige grebet prinsessen her for at lufte koko, inden vi skal i seng og sove. Men det har været hyggeligt. Det er helt klart den sidste gang, vi prøver Stacey Steiner. Desværre skulle den vist renoveres i et halvt år. Så må vi til
København eller til næste sted. Men det var hyggeligt. Virkelig et hyggeligt atmosfære. Lige være en farlig handel. Men altså, kæmpe anbefaling, hvis I er i nærheden af Køge. Og det er helt andet, hvis Stacey Steiner. Fring penge for at sige det. Jeg er helt betalt, det blev. Vi fik nogle børnemenuer og en masse drikkevarer, fordi vi faktisk rigtig gerne ville smage alle drikkevarerne. Og det blev næsten 500 kroner. Det blev 491, tror jeg, eller sådan noget, før det, jeg købte. Men kæmpe anbefaling. Vil du ikke også sige det? Så tak, fordi I så med på, vi var på Stacey Steiner. Giv os lige verdens største like. Husk nu også lige at abonnere på vores kalender på vores kanal. Og så ses vi igen næste gang. Hej. Peace.